Historien om Gustav Gumlegod. Gamle Mulebo lyder måske som et ret mærkeligt sted, som ikke på nogen måde minder om menneskers verden. Men faktisk så er der en ting, som gruflerne har til fælles med mennesker. Og det er, at der ikke er to af dem, der er ens. Ligesom os mennesker har gruflerne alle sammen deres egen måde at være, tænke og leve på. Jens Grublegod var en handlingsgruffel, og på grund af det blev han berømt. Som jer, der kender de to tidligere historier, allerede ved. Jeg har nu tænkt mig at fortælle jer om en anden gruffel, som også skilte sig ud, men på en helt anden måde. Dette er historien om en gruffel, som hed Gustav Gumlegod. Gustav Gumlegod var i modsætning til Jens Grublegod, som jo var lille, en enorm gruffel. Jeg vil endda påstå, at hvis han var kommet op på jorden, så ville man kunne se, at han ikke var en myre. Men I ved jo ikke rigtigt, hvordan grufler ser ud, så I vil jo nok heller ikke kunne se, at han var det heller. Måske ville I tænke, at han var en bille. Eller en flue. Nå, men det, der var så specielt ved Gustav Gumlegod, det var, at han havde en vane, som ingen andre grufler havde. Han spiste virkelig meget. Men det var ikke noget almindeligt, han spiste. Havde det så bare været det? Nej, Gustav Gumlegod spiste nemlig muddergrød. Muddergrød er ikke noget, grufler normalt spiser. På grund af den brune farve, og så smager den ret meget jord. Faktisk så synes de fleste grufler, jeg har mødt, at bare tanken om muddergrød er mere end rigeligt til at ødelægge deres appetit. Men Gustav Gumlegod var vild med det. Og han spiste så meget af det, at hans ansigt altid var smurt ind i det. De andre grufler kunne ikke så godt lide ham. Ikke fordi han spiste muddergrød, men fordi han altid var snavset. For selvom man bor under jorden, betyder det ikke, at man godt kan lide snavs. Grufler vasker sig, præcis ligesom mennesker. Der var bare det ved det, ved Gustav Gumlegod, at alt det mudder, han havde spist, det sad nærmest inde i hans hud. Så han så altid snavset ud. Ingen andre end ham vidste, at det var det, der var sket. Og derfor så troede alle, at han aldrig vaskede sig. Og I ved jo godt, at når man har leget i jord eller mudder en hel dag, så får man sort negle, og nogle gange så lugter man af jord. Gustav Gumlegod lugtede altid af jord. Hans mor var en lille gruffel, og hun var gammel og lidt skrøbelig. Gustav brugte det meste af den tid, hvor han ikke spiste, på at passe sin mors jordhule. Han lavede muddergrøden selv. Han puttede en stor gryde regnvand op på komfuret, og så puttede han en masse jord og sand. Og så kogte det, indtil det var rygende varmt og ekstra sort og klumpet. Det gjorde han 8 gange om dagen, og han spiste hele den store gryde alle 8 gange. Og som I nok kan regne ud, så er det nok til at få selv den allermindste gruffel til at vokse sig stor og fed. Men så var det, at der skete noget, som endte med at være skæbnesvangert for stakkels Gustav. Der kom tørke. Tørken betød, at der ikke var nok regnvand til, at gruflerne både kunne vaske sig, og derefter give Gustav Gumlegod det vand, han skulle bruge til sin muddergrød. Og da Gustav ikke spiste andet, så blev han efter en halv dag så ødelagt af sult, at han bestemte sig for at gøre det samme, som Jens Grublegod havde gjort nogle år i forvejen, nemlig at gå op til jordoverfladen for at finde vand. Men der stopper lighederne så også. Gustav Gumlegod kom nemlig igennem noget helt andet, og på mange måder meget værre, end det Jens Grublegod havde oplevet. Faktisk var det her en historie, som ville blive husket meget længere end Jenses historie. Eller det mente Jens Grublegod i hvert fald selv. I må så bare lige huske, når jeg fortæller det, at det ikke er Gustav Gumlegod, jeg faktisk har historien fra. Han er nemlig så flov over historien, at han aldrig har ville snakke om det siden. Nej, historien er der kun én ud over Gustav, der kender. Kan I mon regne ud, hvem det er? Rigtigt, det er ingen andre end Ina Gyldengib. Hun fungerer jo lidt som alle gruflernes mor, så Gustav har fortalt det til hende. Se, det der skete på den her dag var, at Gustav gik rundt og forsøgte at få tiden til at gå. For på den måde glemme, hvor sulten han var. Men det lykkedes ikke ret godt. Hans store mave rumlede, så det raslede i hele hans skjold. Og efter et par timer og 2 måltider, han ikke havde fået, så bestemte Gustav sig altså for at prøve at finde vand op over jorden. Han havde allerede læst sig til i Muleposten, at Jens Grublegod havde forsøgt sig ved at kravle op igennem det gamle muldvarpeskud.
Men Gustav var for tung til regnormebussen. Han havde faktisk engang været skyld i et motorstop på en af dem. Så han gik. På vejen der hilste han på alle de grufler, han så, som han plejede. Men der var ingen, der hilste igen. Det var ikke, fordi de ikke så ham. Fordi han er jo stor nok til, at de fleste får øje på ham. Men alle han hilste på rynkede lidt på næsen og gik videre uden at sige noget. Gustav var vant til det, men han syntes ikke, det var synderligt sjovt at blive set sådan på. Bare fordi han ikke lignede alle de andre. Han var jo ikke en dårlig gruffel af den grund. Nå, da han endelig nåede til Gamle Muleskud, så var han meget ked af det. Jeg ved ikke, om I ved det her, men grufler, de græder ikke. De kan ikke græde. Når de bliver triste eller vrede, så tramper de meget hårdt i jorden i stedet for. Og det samme gjorde Gustav. Han trampede, så jorden rystede. Han skulle vise dem, skulle han. Som I nok kan huske fra historien om Jens Grublegod, så var det en klatretur på hele 20 centimeter. Og før man kom op på jorden, så skulle man klatre igennem en lidt snæver tunnel op igennem jorden. Men det generede ikke Gustav det mindste. Han begyndte på klatreturen, og efter et stykke tid, så blev han i bedre humør. Han lagde slet ikke mærke til, at halvvejs oppe, der var tunnelen meget smallere end de andre steder. Og jeg tror, hvis han havde set det, så var han nok kravlet ned igen. Men han så det ikke. Og fordi han var så stor, så kunne det næste, der skete, ikke undgås. Pludselig sad Gustavs store skjold urokkeligt fast. Han kunne hverken komme op eller ned. Nu blev Gustav bange. Han var for langt op i skakten, til at nogen kunne se ham. Og han havde ikke sagt til nogen, hvor han skulle hen. Så han kunne ikke gøre andet end at håbe. Han prøvede også at trampe, men der var jo ikke noget jord under hans fødder. Og nede i Gamle Mulebo blev der pludselig meget mørkt ved Gamle Muleskud. Normalt så kom der en lille stråle sollys ned igennem hullet, men lige pludselig så var det væk. Og ingen grufler kunne se så meget som en snude frem for sig. Så de gik til Jens Grublegod for at klage. Jens Grublegod fik besked på at gøre noget, og fandt hurtigt ud af, at hans berømte tænkegrannål ikke rigtig kunne hjælpe ham her. Det eneste han kunne komme i tanke om, var at klatre op og undersøge, hvad der blokerede for sollyset. Så det gjorde han, og sikke et syn, der mødte ham. Nedefra kunne han se Gustavs ben, som sprællede fra side til side, fordi han prøvede at trampe. Og hans store, fyldige skjold, som var i klemme i den lille skakt. Jens Grublegod forsøgte at råbe til Gustav, men lyden nåede slet ikke om på den anden side. Gustav kunne ikke høre ham. Så hvad gjorde Jens? Rigtigt, han råbte ned. Gustav sidder fast heroppe. Hvis I vil hjælpe mig med at få ham ned, får I lys igen. Grib fat i mine ben. Lad os lave en gruffelkæde. Gruflerne gjorde, som Jens Grublegod sagde. Men stakkels Gustav, han var så stor, at det halve af Gamle Mulebo simpelthen var nødt til at hænge i. Og da han endelig kom ned, der løb han væk og gemte sig. Han var meget sulten, men han var ligeglad for første gang i sit liv. Han var nemlig mere flov, end han var noget som helst andet. Men der kom faktisk noget godt ud af det. Gustav holdt op med at spise muddergrød, og langsomt så forsvandt mudderet fra hans hud, og han holdt op med at lugte af jord. Resten af Gamle Mulebo begyndte at hilse på ham, når de mødte ham. Og han endte med at møde en sød pigegruffel, som syntes, det var sjovt at være med en kendt gruffel. Så han spiste stadig en klump jord i ny og næ, men de andre grufler begyndte at synes, at han alligevel ikke var en dårlig gruffel, selvom han måske ikke var som alle de andre. Han var stadig meget flov over hele historien. I Muleposten blev han citeret for at sige: "Jeg vil ikke fortælle jer noget som helst af det. Intet vil jeg fortælle jer, andet end at jeg har nu lært, at man skal ikke kaste med mudder, hvis man selv bor i en jordhule."